Det her det er en kemiaflevering omkring hvilken type stof, og om det er en ionforbindelse eller ej. Jeg vil lige give en kort introduktion til hydrofil og hydrofobe og polære og upolære molekyler. Hydrofil er vandelskende og er polære molekyler, hvor den hydrofob er vandafskydende eller vandskydende og upolære molekyler. Hvis man gerne kigger på, at stoffer som ligner hinanden, de kan også opløses i hinanden. Så et eksempel kunne være, at et polært stof kan opløses i et polært opløsningsmiddel, hvor upolære stoffer også kan opløses i upolære opløsningsmidler. Så man kan ikke have et polært stof, som kan opløses i et upolært opløsningsmiddel. De skal altså ligne hinanden. Så har jeg taget et eksempel her med sukrose og vand. Den lyder sådan C12, H22 og O11. Sukrose og vand de vil gerne opløses med hinanden, da det er en hydrofil gruppe og dermed er to polære molekyler. Havde den ene nu været upolær, så kunne de dog ikke opløses med hinanden, da de skal være af samme stof. Og 4 carbonatomer med 4 hydrofobe grupper, de ophæver virkningen af en hydrofil gruppe. Så selvom her er flest carbonatomer, som er de næsten lige hinanden, hvilket vil sige, at hvis reglen skulle opfyldes, så skulle der altså have været 44 carbonatomer, i stedet for, når der er 11 hydrofile grupper. Jeg glemte at nævne i starten, at det vi ser, det er 11 OH, altså oxyhydroxid, hydrofile grupper, og 12 carbonatomer, som så er de hydrofobe grupper. Kigger jeg på sukrose og etanol, der ser man, at sukrose er det her polære molekyle, og altså indeholder det flere hydrofile grupper, hvor etanol er et upolært molekyle og indeholder hydrofobe grupper. Og derfor så vil de her to altså aldrig rigtig kunne opløses med hinanden. For her har den nemlig et overtal af carbonatomer, som altså indeholder de hydrofobe grupper, og derfor så ophæves virkningen af den hydrofile gruppe, altså OH. Så kigger jeg også på sukrose og heptan, og når vi kigger på sukrose og heptan, så ser vi igen, at sukrose er et polært molekyle, og altså indeholder det her flere hydrofile grupper, hvor heptan er et upolært molekyle, og indeholder hydrofobe grupper. Og derfor så vil de her to heller aldrig kunne opløses med hinanden. Heptan består af 7 hydrofobe grupper, hvilket gør det helt uopløseligt i vand, fordi ved bare 4 carbonatomer med hydrofobe grupper, der ophæves virkningen af en hydrofil gruppe. Så har jeg valgt at kigge på et eksempel med diod og etanol. Diod er upolært og er altså en hydrofob gruppe, hvor etanol er polært og altså indeholder hydrofile grupper. OH er en hydrofil gruppe, mens CH er en hydrofob gruppe. Og igen så har vi det, at 4 carbonatomer med hydrofobe grupper, de ophæver virkningen af en hydrofil gruppe. Og vi kan se, at det bliver så ikke rigtig opfyldt her. Så derfor så vil molekylet være hydrofilt. Men molekylet har den her ende, som er lidt upolær, hvilket gør, at den stadig har lidt kraft, og derfor kan man godt opløse lidt diod, så derfor så får det sådan en brun farve. Og derfor så kan den både opføre sig som hydrofil og hydrofob, og hvis molekylets ende her, den fortsatte meget længere ud, og den stadig kun var hydrofil, så ville den altså på et tidspunkt kunne opløses helt. Så har jeg også kigget på eksemplet med heptan, altså så diod og heptan. Og der kan man se, at diod det er upolært, altså en hydrofob gruppe. Og det samme det er heptan faktisk også, så derfor så kan de opløses med hinanden. Og så har jeg også kigget på eksemplet med vand, så diod og vand, og diod det er upolært, og vand er polært. Og derfor så kan de altså ikke opløses med hinanden, fordi de, som jeg har nævnt tidligere, altså skal ligne hinanden, for at de kan opløses. Så det var min videopræsentation af rapport om molekyler.